Ja. Den anden sejr til C4, 1-0 ude mod topholdet. Hvad er det med C4 og så slå topholdene? Det er her, hvor vi viser, hvad vi kan. Vi ved, at vi skal ind og give den fuld smad for at spille op med de her gutter her. Og vi giver den 100% i dag. 110%. Det er fandme en fornøjelse. Ja. Ralle, første halvleg er rigtig god foran 1-0. Hvordan ser du første halvleg? Ja, vi spiller bare. Det er noget af det bedste, vi spiller i år, synes jeg. Altså 1-2, og vi kunne nemt gå foran med to mål i løbet af første halvleg. Altså. Det er virkelig god indsats. Lidt mange afbud, efter I havde lagt holdet op. I får lige lidt hjælp i dag. Hvordan synes I, Ali og Asa, de gjorde det? De gjorde lidt fremragende, altså. Det var virkelig en forstærkning. To af vores bedste i hvert fald. Ja. Det var en fornøjelse. Dejligt, at vi får hjælp nedefra, hedder det så. Tak. Er der lille håb om overlevelse i C4, eller hvordan ser det ud? Nu er vi jo med igen. Ja, nu er vi med igen. Jeg tror måske, vi kommer over stregen, er det ikke det? Ja, vi har... Åh. Oh. Tak. Jamen, super gutter. Tillykke med det, ikke? Tak. Tak. Kraftedme, til vi er sat, så tager de strømmen igen derude, ikke? Helvede!